kriminalitet leveres i store mængder til os. Hvad er det, der gør, når vi samtidig slapper af? Så skal det igen være med mord og gys og kriminalitet. Ja, det er vel i virkeligheden, der er ikke noget så afslappende Nå. som mord og gys og kriminalitet. Jeg mener, mord i virkeligheden, det er noget forbandet stas. Folk ligger der, og de bløder på gaden, og de knalder hovedet ned i gadehjørner, og jeg ved ikke hvad. Men når det står på en side, og når detektiven indimellem får lov til at gå en lille tur uden om og kigge sig lidt på byen, så er det jo alligevel noget andet. Og samtidig så fortæller det jo alligevel lidt om, hvordan livet er. Hvor vigtige er mordene i sådan en kriminalroman? Jeg tror stort set, de er ligegyldige. Hvordan mener du? Nå jo, hvis man spurgte kriminallæsere, hvad der i grunden interesserede dem med kriminalromanen, så ville 9 ud af 10 kriminallæsere sikkert sige, at det var spændingen. Men i virkeligheden er der jo ingen spænding, og der har aldrig været nogen spænding. For der er jo ingen, der tror på, at Maigret vil blive skudt, eller at Perry Mason vil blive kørt over. Nej, det er nogenlunde fredet. Det er jo klart, at heltene overlever altid, og morderne bliver altid fanget. Ja. Og derfor er det så trygt, så trygt. Vi har I vores virkeligheden er det meget tryggere end fjernsyn. Ja, det kunne jeg forestille mig. Vi har vores egen spænding. Fransen, må vi bede en par drinks? Ja, så gerne har Biskov. Det må jeg sige. Må jeg ikke servere for dem en velvoksen cognac? Har Biskov, jeg ved ikke, om de ser på mig, og hvis de gør det, så vil jeg forklare dem. Jeg har taget en dragt på specialsyet, som i alle former, og mindsker luftmodstanden. Ja, så det går hurtigere med serveringen. Meget nydeligt, Og Fransen. så er det, når nu vi har den fremme, Ja. at jeg pludselig føler en indre trang. Fordi der er jo nok et eller andet, man sådan godt kunne tænke sig at spørge sådan en krimiforfatter om, ikke sammen? Ved I hvad, nu skriver jeg selv til skuffen lidt derhjemme, ikke sammen, og jeg tænker på, ved man selv som forfatter, hvem der er morderen? Ved man det selv altid? Ja, se, det er jo det værste problem. Ja, det havde Det skal jeg gerne indrømme uden videre. Personligt så plejer jeg at begynde med 10 personer. Ja. Og efterhånden som jeg så har fået de 10 personer igennem, skal vi sige en 20-25 kapitler. Det vil sige omkring 150 sider. Det er så mange sider. Det er mange sider. Men så er jeg også kommet til at holde af dem. Og det vil sige, at jeg synes, de alle sammen er for søde til at være mordere. Ja, det må være svært at Og slå så nogen ihjel, hvis man omkring har kendt kapitel dem. 26, så står jeg der og skal finde en morder, ikke? Så bliver jeg nødt til at finde på en ny person, der er afskyelig. Aha. Det vil sige, så kan man altså gå ud fra, hvis man har læst sig igennem 76 kapitler, eller 26, at der ikke er nemlig nogen af dem, der er morderen, så man kan få ro i de 26 kapitler. Er det sådan, Jamen altså, Overkælden og Fransen, hvis de skrev kriminalromaner, ville de så udnævne et rart menneske til at være morder? Nej, det må være Nej, det ville de svært, ikke. ikke sandt det? Jo. Skriver Det de er jo selv, svært. Biskov? Nej, ja. Kun hjem til familien, Fransen. Det kunne da være, at vi skulle overveje at gå i den Skål, branche. Dan. Hvis de sidder og kyler den der i kloakken, så vil jeg trække mig tilbage. Ja, lige så hastigt, som de kommer, Fransen. Ja. Dan, lige